Hej, kæreste du, som står skævt her i min stue. Jamen, velkommen til mit lille hjemmestudie, hvor jeg altid optager mine videoer fra. Jeg hedder Katalia Kirkegaard og er sensitiv håndteringsekspert, født sene og alt muligt andet. Du står stadigvæk skævt, så jeg håber ikke, at du bliver søsyg, kæreste ven. Jeg er det, som hedder et særligt sensitivt menneske. Men jeg er samtidig også spirituel og bevidst overvågen. Jeg har selv været gået fra at have været fuldstændig sensitiv i ubalance til nu at være et sensitivt menneske i balance, hvor jeg bruger alle de her evner og den her kæmpe sensitivitet og følsomhed, jeg har, til at støtte op om andre, hvor de er, og måske ligefrem dig. Hvis du kender det her, eller de her spørgsmål, hvis du kan ikke genkende til de spørgsmål, jeg nu stiller dig, så er det fordi, du ligesom jeg måske er eller har været et sensitivt menneske i ubalance. For det første. Det, der definerer os som værende et sensitivt menneske, det er, at vi har ekstra sensoriske evner, fordi vores nervesystem vibrerer på en højere frekvens. Det betyder, at vi er ekstra påvirkelige over for sukker og piller og alkohol og hvid mælk i det hele taget også, såvel som natskyggeplanten, og vi har rigtig svært ved hvide, ris og hvedemel, fordi der er så meget sukker i, fordi at producenterne jo har fuldstændig slæbt alt det gode af den her hvide af risene og hvedemælen. Så vi er enormt påvirkelige over for den mad, vi indtager. Men samtidig peger jeg på ørerne, fordi vi har altså oversensoriske antenner. Vi hører ekstra. Vi bemærker alting. Vi fornemmer alting. Når vi har ondt, du og jeg, gør det ekstra ondt. Når vi gennemgår følelsesmæssig smerte, går det endnu dybere. Og vi er meget påvirket af stemning og alt, hvad der sker omkring os. Og et sensitivt menneske i ubalance har hele tiden sine antenner hængende over hos andre mennesker. Og vedkommende gør alt for ikke at mærke dem selv. Og du kan tro, der har jeg selv været, og måske du selv genkender det. Måske du netop også genkender det her med, at du slider dig selv op ved at være blandt andre mennesker, så du derved isolerer dig og fuldstændig trækker dig fra samfundet. Og derved bliver du mere trist og ensom, og det er jo altså ikke meningen. Og det er jo altså derfor, jeg til dig, du skønne, smukke sjæl, har skabt medlemskabet i Klub Sensitiv Kærlighed. Et sensitivt menneske i ubalance, måske du vil genkende definitionen af det, det er det her med, at du føler for meget, du hører for meget, du bemærker for meget, du lider for meget, du kæmper for meget. Enten så er du alt for meget, eller så er du alt for lidt. Højre det er maskulin, venstre det er feminin. Så det er det her med, at du hele tiden vakler, og aldrig rigtig formår at finde balancen. Og det er det, jeg lærer dig, hvordan du gør, som værende et smukt, dybt, jeg ved ikke, om den har, nu håber jeg ikke, at den er zoomet ind og ud, og det er det, du oplever som værende et sensitivt menneske i ubalance, og får hjælp til en i Klub Sensitiv Kærlighed. I 2005, måske lige frem i år 2004, der begynder min spirituelle rejse. På det tidspunkt, der er jeg altså landsholdsbokser og soldat i det danske forsvar, og kæmper rigtig, rigtig, rigtig meget med mig selv. Jeg træner 6 dage om ugen. Jeg har gigt 2 spiseforstyrrelser, både ortoreksi og bulimi. Måske den overhørs, der ikke er bulimi, måske det er LED, overspisning. Og det er også det, der definerer et sensitivt menneske i ubalance, det er, at du overspiser. Samtidig, jeg ved ikke, om jeg har sagt det, men jeg havde altså også gigt, kroniske smerter, og jeg lider posttraumatisk stress. I 2005 ender jeg i en kørestol. Det er 7. gang, jeg ser døden i øjnene, fordi jeg simpelthen har været så selvdestruktiv og satme ikke har været, ville være her på moder jord. Så det, der skete, det var, at jeg sidder også her i kørestolen, og min posttraumatisk stress er blevet endnu værre. Og jeg har fuldstændig mistet min aura og står fuldstændig pivåben. Jeg kan ikke sove om natten og har den her spiseforstyrrelse, især bulimi, men også ortoreksien, det her med at overdrive en ekstrem træning og kostfokus. Og jeg har faktisk ikke lyst til at leve mere. Jeg har ikke lyst til at leve mere, når det skulle være så hårdt, og jeg ikke kunne være iblandt andre mennesker, fordi jeg hele tiden blev ramt af alle deres energi og alle de her indtryk. Så jeg sagde til universet, for satan mand, hjælp mig, jeg kan ikke mere, det er for hårdt det her. Og så begyndte jeg ellers. Jeg lærte af min mentor en shamanistisk øvelse til at gå ind og finde ud af, hvor i min krop lå de her traumer, jeg havde med mig fra min barndom. Fordi jeg har været igennem en meget, meget voldelig og traumatisk barndom fyldt med svigt.
Og det var ligesom den fortid, der havde indhentet mig som årsagen til, at jeg nu så døden i øjnene for syvende gang og endte i en kørestol. Men jeg begyndte altså at udvikle mine egne spirituelle værktøjer dengang i 2005 og 6 og 7, fordi det fandtes ikke på markedet dengang. Når jeg kigger væk, så er det fordi, jeg er ude i verden. Så jeg opdagede, at mine nervesystemer kunne ikke samarbejde, så jeg downloadede intuitive værktøjer til at balancere mine nervesystemer. Jeg fandt små, søde, dejlige teknikker, som du også lærer inde i Klub Sensitiv Kærlighed, til hvordan jeg synger op igennem mit nervesystem og får hjernen til at falde til ro. For hvis du, ligesom jeg, er et sensitivt menneske i ubalance, du ved, hvad du skal gøre, men du kan det ikke. Du bliver ved med at være enormt selvdestruktiv, uden det er det, du vil. Du kan simpelthen ikke frigøre dig fra det. Når din hjerne aldrig vil tie stille, når du har problemer med at sove, når du ikke kan tabe dig, og når du virkelig, virkelig er udfordret med at få det sociale til at fungere, og virkelig få det, relationer til at fungere på en harmonisk måde, så er det fordi, at du ligesom jeg har den her udfordring, at din hjerne er i udu. Det betyder ikke, at det skal være sådan til din dages ende. Nul og niks. Jeg tror ikke på, at der er en fis her i verden, der er vejet. Hverken diagnoser eller autoimmune sygdomme. Og netop inde i Klub Sensitiv Kærlighed, hvor du modtager e-mails hver tredje dag, og det er lydfiler, jeg sender dig fyldt med healing, lige såvel som jeg healer dig lige nu. Jamen i det lydfiler lærer du at synge små søde sange, som vil vibrere op igennem dit system, og få din amygdala hjerne til at falde til ro. Fordi der sker det, at hvis jeg begynder at presse dig følelsesmæssigt, så vil jeg vække så meget emotionel turbulens i dit system, som vibrerer op igennem nervesystemet, og så sker der det med alle de her følelser, at de siger til amygdalaerne, det kan jeg simpelthen ikke finde ud af, jeg går i overload. Og så sker der dernæst det, at din reptilhjerne går ind og tager over, og han kan, jeg kalder det ham, han kan to ting, han siger til amygdalaerne, vil du være lille kvinde, jeg kan to ting, enten så flygter vi, eller så kæmper vi. Så det her med at åbne og lukke. Så alle de her forsvarsmekanismer, som du har, og som dit system har, det er ikke din skyld. Når du overspiser, er det ikke din skyld. Når du kæmper og knokler og lider, er det ikke din skyld. Når du græder og græder og græder og ikke kan stoppe igen, det er ikke din skyld. Når du en værre spade af en skovl, som jeg selv kender til at have været, og en strid satan, der ikke kan få det til at fungere med andre mennesker, det er ikke din skyld. Når du ikke kan tabe dig, og der er koks i dit system, og du ikke ved, hvad du skal gøre i livet, det er ikke din skyld, smukke, dejlige sjæl. Det er fordi, det er så simpelt et ord, at din hjerne er i udu. Din hjerne arbejder ikke sammen, fordi amygdala-hjernen står og er overbelastet. Det er sådan, jeg selv ser det. Jeg har haft en overbelastningsskade i min hjerne. Både på grund af alle ulykkerne, både på grund af den traumatiske, voldelige barndom og seksuelt overgreb og krænkelser. Plus at jeg i mere end 35 år jo har hele tiden levet den her kamp-flugt situation med mit indre og haft posttraumatisk stress. Så Klub Sensitiv Kærlighed, det handler om ro. Klub Sensitiv Kærlighed handler om lindring og om beroligelse, og det handler om, at du begynder at lære at forstå dig selv som hele det smukke, dybe, komplekse væsen, du er. Fordi du skal ikke kun være god, en god person. Du skal ikke være en sød person. Du skal ikke kun være en glad person. Du skal kraft dig med også både kunne være vild og utilpasset og en skæv og en mærkelig person. Og inde i Klub Sensitiv Kærlighed lærer jeg dig at forstå hele den komplekse palette af en person, som du er. Og når du netop begynder at favne dig selv, synge til dig selv, læg hænderne på dit indre og lære at hele dig selv, så vil du opdage ret hurtigt, når du er medlem i Klub Sensitiv Kærlighed, at du føler dig mere fri. Du føler dig mere let. Og din sensoriske evne og din evne til at leve mere uden for din krop ændrer sig, så du bliver bedre til at mærke dig selv. Og du opnår også ret hurtigt en større indre ro. Så alle de værktøjer, jeg har udviklet de sidste 12 år, dem har jeg skulle have ud af mit system. Jeg kunne ikke lige overskue at skrive en bog. Så jeg har taget al den viden og puttet den ind i Klub Sensitiv Kærlighed. Det er et dybdegående, beroligende, terapeutisk forløb, der løber over 7 måneder. Men du kan altid stoppe. Der er ingen, der tvinger dig til at være der.
Det kommer også til at handle om dine spirituelle superpowers. For dem har du nemlig masser og masser af. Og dem vil det være mig en glæde og en ære at introducere dig for, hvad er. For jo mere du forstår dig selv og begynder at leve på indersiden af dit indre, desto mere fri og hel vil du opleve at være. Jeg har talt for en gang skyld rigtig lang tid. Jeg håber alligevel, du har fået noget ud af den her fine video, jeg har skabt til dig, du smukke, bevidste, fine, sensitive sjæl. Glem aldrig, du er perfekt, som du er. Du kan alt, hvad du vil. Og du kan meget mere, end du reelt set går og er klar over, at du kan. Jeg hæpper på dig og håber at se dig i Klub Sensitiv Kærlighed og sender dig en masse kys og kram her for Odense. Ha' en god dag.